Projekt Ulandshjælp til Selvhjælp er en kristen NGO. I samarbejde med lokale partnere støtter vi modtagernes egne bestræbelser på at forbedre deres tilværelse og blive selvhjulpne. Vi støtter specielt skolegang og uddannelse til de dårligt stillede, især gadebørn og unge piger. Indtægterne til arbejdet kommer fra medlemmer, firmaer og fonde. Vi er taget til Likamba, 15 km sydvest for Arusha. Her bor hovedsageligt masaier, som tidligere har levet af kvæghold og geder. På grund af stor tilflytning af folk fra fjernere liggende landområder ind mod Arusha, blev den naturlige trævækst og vegetation gradvist fortrængt, da træerne blev brugt som brændsel, og de fritgående geder åd alle andre planter. Dette medførte tørke og hungersnød, og størstedelen af kvæget døde. Det er stadig meget tørt. Nogle år regner det slet ikke, og når det endelig regner, er der ingen planter til at holde på fugtigheden, og jorden bliver skyllet væk. Det har været et hårdt liv for befolkningen. De nærmeste brønde var 10 kilometer borte, og især kvinder og børn skulle bruge en hel dag på at gå efter vand, og den næste dag kunne de så bruge på at finde føde. Så der har ikke været meget tid til pasning af dyr og landbrug. Likamba har en særlig plads i Puls' hjerte. Her startede Puls sit første projekt sammen med pastor Eli Rehema. Menigheden samledes under dette træ, og Puls gav dem 6 danske symaskiner, 3 hånddrevne og 3 pedaldrevne. Og der blev etableret syklasser i skyggen af træet. Gradvist lærte kvinderne at sy tøj til deres egne familier, og hurtigt kunne flere af dem producere tøj, der kunne sælges på det lokale marked. Der blev bygget en lille skole med støtte fra Puls og Danida. Først for voksne, senere for børn. Det blev et godt eksempel på hjælp til selvhjælp. Efterfølgende er skolen gradvist blevet udviklet og har nu 300 elever, og dette er sket uden hjælp fra Puls. Puls har bidraget til etablering af vandtanke til opsamling af regnvand. Området er tilsluttet vandledninger, så både dyr og mennesker kan få frisk vand meget tættere på deres bopæl. Brøndboring blev opgivet efter 3 boringer, hvor der ikke blev fundet vand. Hygiejne blev forbedret ved etablering af primitive toiletter. Senere er der blevet bygget en kirke, og pastor Eli Rehema og hans kone yder en stor indsats for hele Likamba-området. Den nye kirke er et vigtigt samlingspunkt for befolkningen. Ikke alene hører man Guds ord, men kirken skaber også et fællesskab, hvor folk finder ud af, at det nytter at løfte i flok. Likambas befolkning har fået undervisning i mere effektiv landbrugsdyrkning, og der kan nu drives landbrug i området. Indbyggerne i landsbyen har nu fået råd til at bygge bedre huse, så taknemmeligheden til Puls er stor. Byens nestor på mere end 90 år fortæller menigheden om dengang, man var virkelig fattige i området, og hvordan støtten fra Puls fik dem lært at sy tøj til sig selv, endda så meget, at de også kunne sælges på markedet. Hun fortæller, at de tidligere gik rundt i laser. Ikke engang underbukser havde de at tage på. Det absolut største fremskridt i landsbyen Likamba er den forbedrede landbrugsdrift. Æren for dette har denne mand, Dominique Ringo, som er agronom med speciale i tørkeresistente planter.
Efter at Puls havde kæmpet og forsøgt at hjælpe bønderne i området i mere end 10 år, uden de store gennembrud, kom han heldigvis i kontakt med Dominic Ringo. Han er en af deres egne, og de lokale farmere har tillid til ham. Ringo har overbevist bønderne, som i Tanzania både er kvinder og mænd, at de skal bruge nogle nye metoder. Han har uddannet dem, hvilke plantetyper de skal bruge, og hvordan de skal plante i terrasser for at holde på vandet, bruge gødning, og hvordan de kan bruge bønner og ærter som udlæg mellem majsplanterne for at binde kvælstof og give en afgrøde mere. Ringo har via sine dyrkningsmetoder formået at åbne bøndernes øjne, give dem tro og håb, og mange skeptiske bønder er ved selvsyn blevet overbevist om, at Ringos metoder kan give gode resultater. Puls har i samarbejde med Ringo været med til at etablere flere landbrugsprojekter og i gang sætte mange spæde andelstanker hos bønderne omkring Arusha. Se for eksempel her. Det er lettere at grave et hul til den nye bananstilling i en hård jord, når flere hjælpes ad. Et af de mest succesfulde landbrugsprojekter, som Puls har startet sammen med Ringo, går ud på at samle bønderne i fællesskaber, som minder meget om de danske andelstanker. Sammen etablerer de bananplantager, hjælper hinanden med at skaffe nye husdyr, geder, høns og køer. De finansierer i fællesskab investeringerne via mikrolån. Pengene til lånene kommer ikke udefra. Det er lån, som naboer yder til naboer. Ringos projekt var finansieret med støtte fra Puls og havde så stor gennemslagskraft, at Rockwool-fonden blev opmærksom på projektet og senere endte med at overtage det. I perioden 2006-12 videreudviklede Rockwool-fonden projektet, som nu blev kaldt RIPAT. Ringo fik beskrevet metoderne, således at disse kan udbredes til hele det tørre kontinent. Projektets resultater er fuldt dokumenteret, og er Rockwool-fonden stillet gratis til rådighed for alle, der ønsker at bruge manualen. De mange fællesskaber, som er etableret af bønderne i projektperioden, fortsætter til stor glæde for de involverede bønder. De udbygger stadig deres bananplantager og har nu fået lært, at der skal graves et hul på 1 x 1 x 1 meter, og bananplanten skal tilføres rigelige mængder husdyrgødning, som tidligere bare lå og flød og blev brugt som optændingsbrænde. We cannot develop people. They can all develop themselves. The first thing is to bring the sense of, to realization, self-actualization. Then once they actualize that, they see the potentials which they have. And from there, they have to build the courage, the spirit of yes, we can. And then once they're motivated, then they will do themselves.